Åh ja, jeg siger ikke noget endnu. Vi ser, om det skal være den grønne eller røde tale. Ja, det er egentlig lidt mærkeligt at stå her. Og det var ikke sådan lige det der stod i kalenderen. Jeg er selvfølgelig glad for den modtagelse, jeg har fået her, og jeg kan kun takke alle sammen omkring holdet, og også selve holdet, for at jeg får lov til at stå i spidsen for et hold, som har taget 6 point i de sidste 3 kampe. Det er jo helt fantastisk. Og der skubber man måske for meget over på træneren. Fordi det kan jo ikke lade sig gøre, hvis ikke der er noget substans i tingene. Og det er der helt sikkert her i Silkeborg. Det var sådan lidt mærkeligt, fordi en uges tid før det hentede det her med, at Silkeborg tog fat i mig, der havde jeg rent faktisk bestilt en rejse til Thailand sammen med min kone Bente. Jeg skulle være i 3 uger fra den 15. januar så til en gang i februar. Og det vil da fraråde alle sådan at bestille en rejse med Supersabo, fordi at, det kan man rent faktisk ikke sådan bare lige uden videre for den aflyst, den rejse. Så jeg har faktisk meget af min tid her, den har jeg gået med at få den der rejse der tilbage igen. Nu var det så heldigvis sådan, at Bente havde en eller anden veninde, hun kunne tage med på rejsen der. Hvis det var, at det kunne lade sig gøre, men det fik jeg prøvet tilbage, eller mail tilbage om, og det kunne i hvert fald ikke lade sig gøre under nogen omstændigheder. Og der er også nogen, der har været så venlige at fortælle mig, at hvis man staver sit navn forkert, så skal man heller ikke regne med, at man kan få rejsen booket om. Så koster det bare en ny rejse. Så det må jeg lige sådan ligesom som indgang til det her i hvert fald lige, at I skal være meget opmærksomme på, når I bestiller jeres rejse, og I regner med det. Så det skete altså bare en uge før, og så har jeg så fået at vide, at jeg skulle prøve at holde en tale her i aften, og jeg synes ikke, det gik ret godt sidste gang, jeg stod og kiggede ud i mørket. Så det er sådan med lidt rejselag, jeg har sagt ja til at så sige et eller andet her. Men jeg må jo så prøve at stille mig måske nogle spørgsmål, som I kunne finde på at stille mig. Og det første spørgsmål siger, at ja, klarer I den? Jeg kunne klare mig. Jamen altså, Silkeborg, det er ikke en klub, der er gået helt i stå. Der må jeg så sige, at om nogen, så har jeg jo i hvert fald mulighed for at bedømme det, i og med, at jeg har været her 3 gange, og jeg er kommet 3 gange til klubben. Og jeg kan jo se, når man kommer udefra, så kan man se, om der sker noget i en klub, om der er nogle udviklinger, om der er nye tiltag. Dem, der går ind til daglig, og sådan noget, de tænker, at der sker 1 meter her. Og der må jeg så sige, at træningsforholdene, de er måske unikke i Danmark. Jeg tror ikke, at der er mange klubber, der har bedre træningsforhold, end vi har her i Silkeborg. Altså i, hvad skal vi sige, i det daglige setup, altså mulighederne for at gå ud på træningsbanen og øve sig. De er i hvert fald til stede her. Vi har måske ikke lige den allerbedste kunststofbane, men jeg synes alligevel, at man kan se, altså vi har nu trænet et par gange på den nu her, også op til kampen i Midtjylland. Og vi havde en kamp i går, og så er vi ved det næste. Er der noget talentudvikling? Er der noget gang i butikken her? Jamen altså, nu har jeg været her i små 14 dage, ikke? Og vi har spillet 3 kampe med reserveholdet og har vundet dem alle 3. Og der kan man i hvert fald beskrive mig. Ja. Det er ikke noget, I kan beskylde mig for, fordi jeg brillerede jo ved den første kamp, og så kom en halv time på scenen, og der stod altså 3-0, da jeg kom. Det var et eller andet med tidspunktet her, hvornår den kamp skulle spilles. Så et eller andet sted har jeg i hvert fald også konstateret, at der er måske nogle unge mennesker på vej, altså, som kan bidrage med noget fremadrettet. Og vi har også et hold af ikke kun af tømmeren, altså det er jo fantastisk også. Jeg vil også gerne lige have lov til at sige, at altså, jeg har jo ikke egentlig kendt tømmeren. Første gang, jeg kom lidt tættere på ham, det var faktisk, da jeg var på Chelsea banen for nogle år siden. Det var min søn, som er lidt kammerat med ham. Og tømmeren havde selvfølgelig velvilligt sørget for, at vi kunne få billetter, og vi kom til at sætte lige bag ved udskiftningsboksen, og kunne faktisk sætte og snakke med tømmeren under kampen.
Og jamen, sådan som jeg nu er, så plejer jeg at kigge op på viseren på stadion nu, og der stod 83. minut på Stamford Bridge, så sagde jeg til Bender, ja, vi smutter nu, så vi kommer ud af al den kø der. Det skulle jeg nok ikke have gjort, for jeg tror, at tømmeren, han må korrigere mig, hvis det er forkert, at han scorede rent faktisk sejrsmål, da vi sad nede i undergrunden. Så det var en god oplevelse, og den ikke blev mindre god af at have mødt dig her i truppen. Så tusind tak for det også. Ja, så er der nogen, der vil sige, at man skal alting stilles på hovedet her nu med hensyn til spillestil, og nu har man jo egentlig taget et tiltag omkring, hvor man ligesom har sagt, okay, med Kjeld Bornegård, så får man en træner, som ligner Troels Bech. Og jeg tror, man skal passe på, at man ikke overvurderer den debat der om, hvordan og hvorledes der skal spilles fodbold. Og man sætter også som regel nogle vil jeg næsten sige, klicerer på trænerne om med hensyn til, hvordan de er og hvordan fodbold skal spilles. Det tror jeg, man skal være lidt varsom med. Og jeg tror også, at det er vigtigt, at fodbolden bevarer sin forskellighed i og med, at der er forskellige typer. Og så skal man bare håbe, at man selvfølgelig finder de rigtige altså til ens klub. Fodbold er i bevægelse hele tiden, og man skal stille sig klar til de udfordringer, der kommer. Og man kan sige, at okay, hvis man vælger en spillestil, som Silkeborg egentlig har haft, som ligger meget op af landsholdet, og hvis vi kigger kampe ude i Europa i dag, så spiller de stort set med det samme system over hele linjen. Og der tror jeg da ikke, at det er en fordel for Silkeborg bare at gå i fodsporet på alle andre. Mange gange er der en fordel i, at man vælger en lidt anden vej. Men det betyder jo ikke, at man ikke vil spille teknisk god fodbold og attraktiv fodbold. Og den fodbold, der måske er den allermest rigtige, det kan man måske udtrykke med de ord, at hvis man kan se på de spillere, der løber derinde, at de synes, det er sjovt at spille, så tror jeg også, at publikum ud på lægterne har det sjovt. Og det håber jeg, at vi kan leve op til. Og så frem for alt, at vi så selvfølgelig kan vinde nogle fodboldkampe. Og det er jeg også sikker på, at vi kan. Så I behøver ikke være nervøse for det med spillestilen. Så som den sidste ting vil jeg tage, så tror jeg så nogenlunde, jeg holder mig til de tre ting, man skal, når man holder en tale. Kend bare ind på det. Men det er saftsusme en vigtig ting med det her stadion. Det er altså alfa og omega for en fodboldklub. Og man kan sige, hvis man skal... Man vil også spørge, skal vi have nye spillere osv.? Jamen, mange af tingene bliver nemmere, hvis du har et godt stadion. Altså hvis en spiller kommer til en klub, ikke, jamen han kommer over på Søhold og sådan noget, der er jo egentlig meget hyggeligere at kan deltage i træning. Jamen det fungerer også, og så har vi et stadion også. Jamen altså, da jeg var her sidste gang, eller efter jeg havde været her, jamen der var det lige pludselig måske et af Danmarks bedste stadions. Men der har vi så ikke fulgt helt med. Og der tror jeg altså, det er vigtigt for fremtiden. Også for at skabe en god stemning på stadion. Altså den forsvinder ligesom ud i de tribuner, der ikke er der i siderne og sådan nogle ting. Så det kan kun anbefale klubben, altså nu skal jeg være her for. At man får det op at stå, altså om det så skal være på Søholt eller med eller uden kunststoffan, altså det er for så vidt ligegyldigt. Altså det der er vigtigt, det er, at man får et kompakt stadion, som man kan bruge, og man kan også kan gøre en forretning ud af. Og så kan det godt være, at det skal være med kunststof, for man kan gøre en forretning. Det skal jeg ikke kunne sige noget om. Men det er der sikkert nogen, der er klogere på. Ja, det var ordene fra min side, og jeg håber, at vi alle sammen kan tage hinanden i hånden her til sommer, og så sige, at det lykkes. Okay.